Lad os her kigge på et eksempel, hvordan vi kan inkorporere afskrivningens problematikken og skatten i en investeringskalkyle. Her har jeg taget et meget simpelt eksempel netop for at illustrere pointerne. Øh, vi får at vide her, det er en lille opgave, der lyder, at I og en for en af jeres kunder har fået tilbudt en kontrakt på levering af skumfiduser, der giver et ekstra dB dækningsbidrag til en værdi af 5.000 kroner i tusind, altså 5 millioner, samlet over de næste 10 år. Leveringen skal foregå lige lidt per år, det vil sige, at I får et ekstra DB på 500 per år. Det lyder vel nok dejligt, så jeg må hellere begynde her at skrive op, øh, hvordan det her det ser ud, hvordan mit investeringsprojekt ser ud, så det er noget, med, at det er noget der foregår her over 10 år. Sådan der. Og vi får her at vide, her, at der er nogle øh, noget indtægter. Sådan her. Og der er sikkert også nogle udgifter, så det kan jeg lige så godt skrive. Men jeg får at vide her, at der er 500 par år. Lad mig lige skrive den oplysning op. Sådan. Så kan vi lige kopiere den ned. Sådan der. Så er vi kommet så langt. Jeres kapacitet på virksomheden er uheldigvis begrænset, så I er nødt til at skal investere i en ny maskine 2 millioner kroner. <coughs> Og det vil sige, at vi har her nogle netto udgifter her på 2.000 i det her tilfælde. 2.000 1000 kr. Sedler. Firma, der leverer maskinen, tilbyder oven i leveringen en kontrakt for vedligeholdelse af maskinen. Programmet lyder med 100.000 kroner i de første 5 år og 200.000 kroner de næste sidste 5 år. Mm -hmm. Det vil altså sige, at der kommer en udgift her på 100. Vi skal nok sige, helst sige ja til kontrakten. Så vi har en udgift her på 100, 100 og 100. Og så er sidste her, så bliver det lidt dyrere at vedligeholde maskinen her, så den kommer til at koste 200. Efter disse 10 år leveres maskinen tilbage til leverandøren af maskinen, der står for nedtagen. Prisen aftales at af være 100.000 i tusinder. Så det vil sige, at han, skal altså, han tager altså maskinen ned her for øh, en ekstra 100.000. Så der er sådan en negativ skrabværdi, som vi kan kalde det. Skatteprocenten er 25%, det vil sige, at der skal betales skat af det løbende overskud på 25%, men omvendt kan investeringen af maskinen trækkes fra i aftale med skattevæsenet, at afskrives, at maskinen kan afskrives med over 10 år med 30% om året. Og så skal vi så bestemme den interne rente i det her projekt, og vi skal prøve at kigge efter, om det her projekt er aktivt eller attraktivt, hvis vi har en kalkulationsrente på 8%. Så lad os prøve at kigge på det. Hvordan finder vi egentlig ud af det? Ja, vi har nu opstillet her vores indtægter og vores udgifter, og derfor kan vi så få vores netto cash flow. Så det vil vi gøre her. Det må være min min, øh, min indtægter her minus min udgifter, sådan her. Og øh, vi kan se, hvordan det ser ud hele vejen ned igennem, sådan her. Og vi kan egentlig godt her beregne her en intern rente, hvis vi gerne vil det. Her, det kan vi jo hurtigt lige gøre, bare for lige at se, illustrere pointen her. Med funktionen IA i Excel her, så kan vi allerede se her, om der overhovedet er noget, der kan, vi kan se her, der er en intern rente her på 12% rent faktisk her øh, i projektet. Så det er jo let, hvis man at sige her, jamen vi har den her investering her, og så får vi de her cashflow ned af. Det er faktisk det, der svarer til en rente på 12%. Men så enkelt er det jo desværre ikke her i vores øh, tilfælde her. Øh, hvad hedder det? fordi at der er noget med nogle, med nogle øh, afskrivninger, og der er noget med nogle noget skatter og sådan noget, vi skal øh, tage hensyn til. Så det må vi jo prøve, at vi er nødt til at finde ud af her, at øh, vi har nogle afskrivninger her øh, hen ad vejen, øh, og øh, hvordan skal vi så ligesom prøve at forholde os øh, til de her afskrivninger, som vi så får med her. Ja, vi kan jo se her, at vi får nogle ekstra indtægter her på de her beløb her. Den her offer kan vi ikke trække fra. Det er en ud, eller det, det har vi ikke lov til at trække fra på vores skatteskema. for det er et aktiv maskine af 2.000 kroner hver. Så den taber kun en værdi hen ad vejen. Så der sker altså noget med, med skatten her. Så vi skal prøve at finde ud af vores afskrivninger vores. Hvad vi egentlig her får i afskrivninger. Og når vi har beregnet den her afskrivning her, så kan vi sige, hvad har vi så? Hvad er så vores resultat her? Øh, hvad hedder det hvad er så vores resultat før skat? Og så skal vi have en skattebetaling her, sådan her, og så får vi så vores netto cash flow efter skat. Og det er så det vi kan sidde og beregne på. Så vi skal finde ud af i hvert fald hvad vores afskrivninger er. Og dem kan vi så trække fra, og så skal vi betale skat af det. Og for det her skat, vi så her betaler på de, på, de, enkelte tidspunkter. Det skal vi så trække fra det her netto flow, vi har herovre. Så det er det, der kommer til at ske øh, nu. Sådan der. Så vi, skal, vi er nødt til at lave en lille kalkyle hernede, en lille boks hernede, hvis man kan sige det sådan, hvor vi har vores, hvor vi har vores øh, hvad hedder det, år 1, år 2, år 3, og 4 hernede af, hvor vi har vores afskrivninger, sådan her indtil år 10. Vi har vores øh, primo værdi her, og så har vi vores afskrivningsbeløb. Nu gør vi det bare på den meget den mindst mulige, øh, hvor vi har. Vi starter her med at have i øh, den primo, den første første, der har vi jo været værdien på 2 millioner øh, kroner. Og de kan så afskrives med 2.000. Vi får selv. Det er nemmere at skrive her. Undskyld, det er nok at skrive sådan her. Den der gange med. 0,35. Sådan her, vi får nu en afskrivning på øh, 700. Jeg sagde 0,35, det var vist kun 0,30, som Skattevæsenet ville vil acceptere. Hvad er den så værdi? Den næste gang her er værdien på den her, minus min afskrivning her. Sådan her, det giver 1400 kroner, og har vi så en på 600 kroner. Og så får jeg nu en ny, øh, ny afskrivning på 420 her. Og så kan jeg ellers trække den ned af, sådan her, og vi kan trække den der ned sådan her, vi får sådan en afskrivning her på øh, de her beløb ned af. Sådan. Den der gider ikke alle de her decimaler på. Og sådan der, og så skulle vi gerne kunne se her, at den falder, det skulle gerne falde sådan eksponentielt, og det gør den så også her, forholdsvis hurtigt, den falder. Og næsten væk hernede, når vi kommer øh, hernede til sidst her. Øhm, så der har vi kun en afskudning af 115, og så er der faktisk 81 øh, tilbage her. Så vi skal nok for at få den sådan væk her i år 11 her. For at vi skal være sikre på, at den skal være væk her i år 11 her. Ja, så skal vi altså være nødt til at sige, at vi skal have en afskrivning her på 81 kroner her. Sådan at den 81 skulle jeg skrive her, det sidste her for at øh, maskinen nu er helt væk, så det tror jeg lige, jeg vil gøre. Så her har vi altså alle mine afskrivninger, det vil sige alle mine, i princippet her alle mine skattefradrag i princippet, sådan kan vi tænke det. Så jeg tager de 600 kroner her, tager den dernedefra fra, og nu har jeg beregnet alle mine skattefradrag, som jeg nu her kan trække øh, af sted fra sådan der. Sådan der. Og øh, hvad kommer det så til at give? Så får vi altså her et resultat her. Øh, hvad hedder det? Hvad hedder det? Førskat. på det må så blive på mit det var sige den her minus den her sådan her og øh, så kan vi trække den ned her så får vi her det vi får nogle negative værdier her til at starte med her men ellers så begynder det at gå lidt fremad her igen her sådan. Hvis projektet er en del af en større virksomhed her, som har nogle, nogle, nogle andre øh, værdier og sådan noget der, så det her det er, det er ikke samlet resultat, det er kun et isoleret projekt her. her, så gør det selvfølgelig ikke noget her, at, så det, kan vi bare betragte det her nu som en, en skattemæssig indtægt, i, øh, hvad hedder det, øh, der nu kommer ud, fordi vi får faktisk et negativt resultat her af selve øh, det her projekt, som det giver til, øh, hvad hedder det, til virksomheden. Så derfor øh, kan vi her resultatet før skat, det bliver altså 200, og så skal vi altså gange nu med, hvad var det vi sagde, at vi havde en skatprocent på, det var 0,25, sådan her. Så det vil sige at her, at skatten den bliver faktisk negativ her, den bliver den lidt negativ, så begynder de efter at blive positivt her af, sådan her. Og vi skal vi have den sådan der. Og nu kan vi endelig regne her at vores netto flow ud efter skat fordi nu har vi altså, at det her det er den skattebetaling her, vi, vi altså får her. Her får vi faktisk en lille boost til vores skat, for man kan sige, at det her projekt her, det giver altså mig en, et, det giver mig så store fradrag, som jeg måske formodentlig kan bruge andre steder i, i virksomheden. og, og, og så, så og det skal jeg selvfølgelig også tage med her i min betragtning omkring projektet. Så projektet kommer altså til at se sådan her ud nu. Det jeg simpelthen skal regne på, min øh, netto cashflow efter skat, som vi har her. Den starter her med 2.000 her, og så skal vi have vores netto cashflow her, minus min skat. Sådan her. Og her har vi så vores netto cashflow efter skat, som vi så har her. Så vi er jo nødt til at lave, bemærk vi var nødt til at lave sådan en slags mellemregning her. Det her led her, der ligger herinde, er det er lidt noget mærkeligt noget, ikke? fordi det er sådan nogle, det jeg egentlig laver her, det er simpelthen en, en skattemæssig beregning. På en eller på, anden på, på, på vis kunne jeg egentlig godt holde alt det her, de her selve afskrivning her, holde det udenfor. Øh, det kan man diskutere, om man egentlig burde gøre det, og finde resultatet efter, øh, resultatet her før skat, øh, og så selv bare lave en, en kolonne heroppe, der hedder skat, og så netto efter skat. Det kunne man egentlig godt have gjort, øh, fordi det der er interessant fra projektets synspunkt, det er vores netto cashflow, og så vores netto cashflow efter betragtningen, som vi altså har her. Så det er selve det der med at få, det der problem problemet, det er at få regnet er den her skattebetaling ud, øh, der skal trækkes ud af vores øh, her netto cash flow. Så øh, her har jeg simpelthen hele projektet her, som der altså kommer til at se ud her, efter skattebetragtninger. Øhm, og nu kan vi så regne vores IA ud. IA, også nu er spørgsmålet så, og det er så spændende, om den bliver højere end de 8% her, Øh, som vi jo skulle have, og det gør den sørme, men den bliver lige omkring 10, 10,2 bliver den rent faktisk, så det ser jo ganske fornuftigt ud. Hvis vi tog her en IA her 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 på netto cashflow fra så har vi en der er 12%, og det giver også god mening at, at øh, når vi betragter her før skat her, ja, så har vi selvfølgelig en højere netto øh, cashflow, eller vi har en højere intern rente i projektet, end vi har her, øh, når vi har efter betragtninger. Så det var den interne rente, vi fandt her. Vi kan selvfølgelig også med Excels funktioner her beregne vores. Lad mig bare gøre det. Lad mig sætter det her lige lidt længere ned, sådan, fordi det er sådan en slags. En, vi kan selvfølgelig også beregne en PV her. Og det kan vi jo gøre på flere måder ved at tilbage diskutere. Vi har jo en, kalkulationsrente på, på, 8%, så lad os putte den over her, 8%, sådan her, og vi husker vores kalkulationsrente, vi skulle sige, at den her dividerer med 1,08 for at tilbage diskontere den her dividerer med 1,08 i anden og så videre. Men vi har jo heldigvis vores nutidsværdis funktion i Excel, så lad mig lige bruge den nutidsværdien, den har en kalkulationsrente på den der. Og så har vi alle de værdier, det har her, vi skal have de positive værdier her. Så får vi 2170, men der skal vi så huske at plusse vores. den her oppe, som jeg har vist det et par gange her, at vi skal huske, at den, den nutidsværdismetode, når vi bruger den i sådan en investeringshaløjse her, så er vi nødt til at. Øh, altså, lægge det her, øh, vores initiale investering på til sidst her. Det her, det er sådan set bare betalingsrækken her, som den beregner. Excel beregner øh, værdien af. Øh, så der har vi vores nutidsnetto. Øh, øh, net present value her på vores projekt, som er altså 171. Og vi kan jo godt lige tjekke, at maskinen nu har regnet alt rigtigt til at lad os tage en målsøgning derop. Lad os kigge på og spørge os selv efter, hvornår den her nutidsværdien af vores projekt 0, hvornår balancerer det lige præcist med kalkulationsrenten. Ja, det gør det, når den deroppe, den er bemærk, Jeg tog lige en målsøgning på den, sådan er 10,2, og det er jo præcis det samme, som jeg fandt den der vej fra. Men det er lidt den samme proces, øh, maskinen sidder og regner med deroppe. Så jeg tog hernede, der tog jeg bare min målsøgning her, puttede den på, sådan der, øh, og fandt altså sæt den her celle her til værdi 0 ved ændring af celle den her oppe. Så har vi, kan vi altså med målsøgning her regne baglæns og finde ud af, at den giver lige præcis de her 10,2%. Ja, så det var meget heldigt. Lad os lige, til, lad os lige slutte, øh, lad os lige slutte den helt af her, sådan vi også kan se her i opgave 3, som der står over til venstre, at vi skal også lige lave et lille diagram. Det vælger jeg gerne at, og lige at vise, fordi at jeg synes at det er så vigtigt det diagram, fordi man også kan se den her hele balanceproblematikken, hvad den der kalkulationsrente egentlig er for noget. Øh, og øh, nemlig hvor vi har her vores øh, vores rente. Derude af, og så har vi vores NPV her, i stedet for sådan der. Så har vi her en kalkulationsrente på 0%, 1%, sådan her, og så kan vi så føre nogle tal ned af, så her kan vi køre til 13 for eksempel, eller ja, måske lidt længere, lad os bare gøre det. 15%, og så ved vi, hvordan vi så kan finde vores, med vores formel heroppe, kan vi finde øh, nutidsværdien sådan der, den kan vi finde her, vi bruger nu den der rente der, og vi tager de der værdier herover sådan her, og OK, og pluser plusser herover. sådan her. Så finder vi en nutidsværdi på 1.050.000. Det vil altså svare til, at vi bare, øh, hvad hedder det, øh, det egentlig bare gør her i det her tilfælde, det er, øh, men en rente på 0, ja, så svarer det selvfølgelig til, at jeg bare har lagt dem der sammen. Så altså, vi kan se, at det giver 1.050, så det passer øh, fint nok. da jeg lige to en sum af de her øh, tal herovre her. Øhm. Her, nu, nu kan jeg så få den til at variere med hensyn til kalkulationsrenten hele vejen igennem, og få beregnet min nutidsværdi. Så det gør jeg så. Og vi kan se her, at jeg skal nok lige holde tungen her lige i munden. Vi skal gerne have, at den skal bruge T16 næste gang, men jeg vil gerne have de der til at ligge fast. Så jeg trykker lige her giver den lige en 4 den der. Og så giver jeg den også lige en 4 her på P9. Øhm. <tryk> Nutidsværdien der, sådan så skulle det gerne virke af, Det ser ud til at være rigtigt. Og så kan vi se, at det bliver negativt, når vi kommer over det 10. Så det ser rigtigt nok ud. Så der har vi jo vores pæne, de flotte diagram her. Som jeg synes, det er standard, at man lige kan tegne. Sådan her. Her kan vi se, hvordan jo højere kalkulationsretten bliver, jo mere smadrer det simpelthen mit NPV. Så vi har også en god fornemmelse for her, hvorfor er den her kalkulationsrente er så kritisk med hensyn til investeringsprojekter. Fordi en højere kalkulationsrente, som for eksempel kan skyldes, at der er større risiko i verden, ja, det gør, at der har en tendens til at knuse de her vores investeringsprojekter og, og gøre mange investeringsprojekter mindre attraktive. Så sådan kan man inkorporere vores skattebetalinger i afskrivninger, sådan kan vi få dem ind i investeringskalkylen. Ja. Ja, det var det. Tak for det.